Oh my god. Holy shit. Oh, that is awesome. Still awesome. Hvad er randomized det mønster? Lidt mere. Disco. Prøv at skrue lidt op for musikken også. Hvad sker der, hvis du skygger for den nu? Sej, prøv lige at gøre det igen. Kan jeg se din hånd imens? Wow, nu gør jeg lige en skygge for det. Wow, that's my hand everywhere. Crazy. Prøv lige at slukke dem, jeg skal lige have et... Jeg kan overhovedet ikke se, hvad det er. Det er bare flot. Nu fik den kommet til. Skal det slukkes? Nej, der var det værd. Det er nogle rimelig svedige idéer. Dude! How can hacking be illegal, man? Kæft, hvor er det vildt.